Hej alle sammen, og velkommen til min kanal igen. I dag skal vi spise noget surnød, og jeg har min ven, Markus, med. Han er min bedste ven, og det var mig og min ven Stilkanal. Det var den hedder Paller Markus Christensen, hedder den, og ja. Så nu skal vi smage sådan noget surnød, og når det er, hvis det bliver for surt, så smider vi dem herud. Og jeg håber, jeg kan godt lide sure ting. Og jeg ved ikke, om han kan lide sure ting. Jeg har også bare ikke noget surt, men... Kan du lide det? Nej. Hvis det er meget surt, så nej. Men hvis det er lidt surt, så ja. Jeg forankrer mig lidt, fordi jeg briller og... Ja. Og vi skal have 5 i hånden. Hvorfor kan vi ikke bare tage små ting eller noget? Hvorfor 5? Hvorfor skal det være 5? Så. Og man kan ikke, tygge dem. Nej. Se, 5 her. Okay. Jeg tager 5. 2, 3, 4, 5. Det er 5. 1, 2, 3, 4, 5. Så i kommentarer om det er 5. Sagde du det? 1, 2, 3, 4, 5. Okay, er I klar? 3. Nej. 2. Nej, kom så, vi gør det på 3, 2, 1, nu. Surt. Så vi får at vide, han hader sure ting. Jeg elsker det. Så vi har sagt, at jeg hader meget sure ting, men ikke lidt. Og nu skal vi spytte den ud her i, for man kan ikke tygge den. Jam, jam. Ej, det er bare en tidspose, jeg har spist den hele dag. Men tak fordi I så med. Husk at like og subscribe. Så skal der. Man kan ikke tykke det. Nå. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe til min kanal. Ses. Det er smart. Husk det.